alle sammen. Hjertelig velkommen til Tænd din intuition og den her første måned, august 2014. Her starter vi, og jeg er simpelthen så glad og begejstret for at være i gang. Det er første dag, jeg har clearet lidt energi her, og har gjort det fint på klaveret, og så har jeg spredt alle de mandalas, jeg lavede sidste år, dem har jeg spredt ud i en stor cirkel på gulvet her, og så har jeg spillet noget forskellig musik. Jeg har sunget og trampet og danset for at skabe den her energi og kontakt med de her mandalas igen. Og hver måned vil der være en, måske flere mandalas, som træder frem, fordi den har noget vigtigt at fortælle mig og jer. Og i dag, da jeg skulle finde den første mandala, så pegede min intuition på 3. Men primært på denne her. Skal jeg vise jer. Den her mandalas. Det er august måneds fyrskib, kan vi kalde det. Pejlemærke, guide. Og det første jeg gjorde, da den mandala var kommet frem, det var at sætte mig ned og spille til den. Og det er der kommet en rigtig dejlig sang ud af, som jeg vil spille for jer her. Og som jeg håber, I vil nyde og bruge den til at tune ind på den her rejse, som vi starter sammen her i august, og som vil bringe os vidunderlige steder hen. Vi ved ikke hvor, vi har kun vores intuition, der kan guide os. Men det er også den bedste lærermester i hele verden. Så længe vi handler med hjertet og gør det, der føles godt og rart for os. Men der skal jo mod til at lytte til sit hjerte, og derfor så håber jeg, at med de her forskellige kreative gaver, som I sender til, jeg håber, at de vil motivere jer og inspirere jer til at lytte til jeres intuition, til hvad der er rigtigt for jer. Og jeg skal gøre alt det, hvad jeg kan for at være så ærlig, så nøgen, så kraftfuld i min egen sjælsudtryk, så jeg er så åben for vejledning som muligt, og jeg vil give alt det, som jeg får inspiration, det vil jeg give videre til jer. Så nu skal I høre den her sang. Nu er det tid til at sige farvel. Nu er det tid til at stævne ud. Og der er plads her i min båd, hvis du vil med. Nu er det tid til at slå dig løs. Nu er det tid til at skifte ham. Nu er det tid til at folde vingerne ud. Så kom. Mod nye horisonter. Oh yeah, yeah. Et andet sted. Yeah. Så kom og
Et eksempel på intuitionen igennem mig, kommer der den her sang ud i dag. Og jeg synes, det passer jo perfekt. Det passer perfekt, at den mandala, første mandala, der ligesom melder sig på banen, er den, der handler om at stævne ud. Jeg viser den her lige igen. Og rejse. Og man kan jo rejse på mange måder. Det er ikke kun noget med at skulle til andre lande, men ind i sig selv. Og det er jo en rejse, vi starter hele tiden. Og nu kan man sige, tænd i din intuition, det er så en undskyldning for at starte på en dybere rejse ind. Og jeg håber, at jeres intuition vil melde sig på banen her i løbet af måneden. Og min anbefaling, det er, at I finder en notesbog, eller bare så for at have noget papir liggende og noget at skrive med, hvor end I er. Altså, tag en notesbog med i lommen, med i tasken, have det liggende ved dit natbord, ved dit spisebord, hvor end du ligesom befinder dig mest på din arbejdsplads. Fordi lige så stille, så vil du træne, man kan sige, dit lytteapparat til at tune ind på din intuition, og hvad det er, hvad den har at fortælle dig. Så prøv at skrive det ned. Det er et af mine allervigtigste værktøjer. Det er simpelthen bare at skrive. Og i næste måned, for jer, der har lyst til at blive ved, nu er august måned ligesom sådan en prøve og en fornemmelse for, hvad det her egentlig er for noget. Så jer, der har lyst til at blive ved i september og derudaf, der vil jeg jo så åbne Kræftkvindens Klan, som det her hellige rum på nettet, hvor vi kan dele vores rejser, hvor I kan dele det, I skriver ned, hvor I kan dele, hvis I har lyst til at tegne. I kan lave videoer og lægge ind og kommunikere med hinanden, for jeg finder det virkelig stærkt, når man kan mærke, at der er en gruppe omkring sig, der er på samme rejse som en selv. Det gør det hele noget nemmere, fordi vi måske alle sammen kan gå og føle os specielle eller anderledes, nogle gange mærkelige i forhold til de mennesker, der er rundt omkring os til hverdag. Og derfor er det min drøm at skabe det her miljø af kreative, åbenhjertede mennesker, der har lyst til at følge deres intuition på en magisk rejse. Og jeg glæder mig bare til at dele mere med jer. Nu var det her første video, første sang, første mandala. Og I er altid velkommen til at skrive til mig. Nu hvor gruppen ikke er åbnet endnu, så kan I bare skrive til mig på mail, hvis jeg har lyst til at give noget feedback, hvis jeg har mødt nogle store spørgsmål allerede, som I har brug for at forvente, eller pudsige sammentræf, kreativ udtryk, som I havde ikke gjort længe, som lige pludselig kommer op. Det kan være mange forskellige ting, der viser sig. Det kan også være tvivl, sorg, tab, en hel masse følelser, der vælger op. I er velkommen til at skrive til mig på min mail. Kræftkvinden@live.dk. Jeg vil rigtig gerne høre fra jer, hvis I har lyst til at dele noget på jeres rejse. Så have det fortryllende og dejligt, og så vil se, er der mere, jeg skal dele med jer. Prøv at kigge jer omkring på jeres omgivelser. Det var i hvert fald noget af det, der var vigtigt for mig i dag, for at åbne op for den her rejse. Det var, at jeg fik simpelthen ryddet op fysisk, og så fik, jeg kalder det renset energien, simpelthen tørret noget støv af, og tændt nogle lys, som jeg holder af, og jeg tændte noget incense, noget duft, noget røgelse, og spredt godt ud i rummet, og jeg fik danset og spredt lyde og sang og stemme rundt i rummet. Og det gør rigtig meget for min intuition, så den vil jeg også give videre. Prøv at kigge jer omkring. Der hvor I bruger rigtig meget tid. Hvordan er energien? Er der rart? Er der plads? Er der plads til, at I kan udvide jer? Er der plads til, at I kan lytte? Er der noget, I bør smide ud, som ikke tjener jer mere? Det er en rigtig, rigtig god ting at gøre, når vi starter på noget nyt. Lad mig se, er der mere? Jo, I er selvfølgelig altid velkommen, og jeg håber, I vil dele de her idéer med de venner eller veninder, som I ved vil resonere, eller som synes, at det her det er en spændende rejse, så vil endelig sende det videre og dele det. I den her måned, hvor det er gratis, der er det jo helt fantastisk at bare sende det afsted. Og lad os hjælpe hinanden.
Ikke kun for at hjælpe mig som virksomhed, men simpelthen fordi jeg synes, det er sådan en... Det ligger mig dybt på hjertet at hjælpe folk med at lytte til deres egen guide. Vi behøver ikke have nogen tykke bøger med nogen sandheder. Altså for mig at se, der er sandheden herinde, og den er unik for os alle sammen. Og jeg kan se, hvordan folk de lyser op, når de får kontakt med den her intuition igen. Og de ligesom får modet til at udtrykke den og begynde lige så stille at følge de anvisninger, som den giver. Så del endelig ud til de folk, som I tror og tænker, vil have gavn og glæde af det her forløb. Og lad os se, hvor mange vi kan hjælpe. Det vil være fantastisk. Så tak for nu. Vi ses.